Halloween er lige på trapperne, og det betyder, præcis som jeg forudså i starten af den her sæson, der er kommet Skull Trooper igen, og det er så nice. Og den der er kommet en kvindelig version. Jeg kan ikke huske, om der var en kvindelig version før, men jeg har ikke V-Box nok, så det skal vi lige have. Alle andre, de kører med male skin, så vi kører med female skin. Let's go. Så er der kommet Skull Ranger i hver singers kasse. Vel lidt, er der en, der er simpelthen en style edit. Og man kan gøre den en lille smule blå. Jeg tror, vi tager den en lille smule blå. Måske den selvlysende om natten. Men ud af Skull Trooper er der også kommet en Quad Launcher, hvor man kan fyre fire raketter af i området med explosive damage. Det skal vi prøve at finde ud af. Så er der Disco Domination, hvor man åbenbart skal capture dance floors ved at danse på dem eller sådan noget. Og så kan man redeploy gliders og respawner og sådan noget. Crazy. Crazy. Der er kommet så meget nyt her i den her i dag. Flemming er taget videre fra Fatal Fields over til Retail Row. Han er der rimelig længe på hver af de der runer, og så tager stikkerne ellers bare af videre til næste. Så der går ikke længe før, der er der noget hele vejen rundt. Jeg tænker, Pleasant Park, det er et godt sted at finde sådan en quad launcher. Mm-hmm. Oh shit! Det er lidt nederen, det der. Julian, du gav mig kæmpe chok. Jeg tror, han var et helt andet sted. Jeg er stadig ikke tilfreds med lydene i det her spil. Jeg kan stadig ikke høre, hvor folk er henne. Oh. Baby Skiller? Hvad er det ikke? Baby Skiller, vel? No, don't kill the baby! Skudduel mellem en skelet og en cowboy. Og der er ikke meget liv. Kom nu, så går det lige så godt bare. Kom bare. Bare kom. Du er ikke ved at heal, vel? I swear to God if you healing. Så skyder jeg dig bare i stedet for. Det tager alt for lang tid at heal. Kommer jeg bare op til dig og skyder dig. Og hun nåede ikke at tage sit first aid. Super duper. Det betyder, så tager jeg det. Jeg vidste ikke, man fik gaver her til Halloween. Men jeg har ikke noget imod det. Jeg tror, jeg spottede skelet lige over den her bakke her. Eller hvad? Det er et skelet. To hits. Han har bygget lige ved træet. Det er godt for mig. Han er ved at fjerne træet. Det er også godt for mig. Åh, det der var ikke så godt for mig. Det er heller ikke så godt for mig, det der. Popper lige en slurp her. Kom så, SMG! Do your magic! Kom så, shotgun! Ej. Oh, get streamed! Sniped. Ej, så ligger tingene alligevel hernede. What, havde han ikke andet? Det tror jeg ikke på, han havde en SMG. Åh, der ligger et eller andet heroppe. Okay, du er lige til at sige, at han prøver simpelthen at skamme mig. Ikke nok med, at han er streamer, så er han en scammer. Han er scammer-streamer. Vi er skudt. Haha! Get third party. Der fik jeg. Oh, shit. Oh, shit. Ej, men burst lige her. Nej, lad nu være! Åh, jeg skulle bare lige rette på min mikrofon. Åh, snydt! Haha! Åh, han gik af for at gemme sig, men der var allerede en lille sticky! Der er nogen, der tramper løs inde. Sjældent, jeg oplevede, at nogen tramper så meget rundt. Han gik ned under. MC Kønsler! Det, altså, det er fint bud, men det skal gå lidt hurtigere, hvis du skal nå at skyde mig, inden jeg skyder dig der. Især når du lige sådan... Hej, skyd mig. Ikke fordi det gik så hurtigt. Ej, han er jo så garanteret også over, at han ikke fandt den her trap. Han kunne så nemt at drabbe mig her. Ah. Det, jeg troede, hun hoppede helt ned, så hoppede hun bare lige herind for at tage en potion.
Det er også ikke nok, men du er stadig lidt snydt der. Der bliver sat stikis på det her. Hvor er den hen? Ja. Og det havde ham det heller ikke. Han ved, der er en i nærheden. Han ved, at jeg lige har nakket ham her. Hvorfor løber han så bare efter lootet? Ja, vi skal lige et stykke nordpå. Se ud til, at det bliver et nordøstlig cirkel. Prøv at gå efter dropsene, fordi jeg tror, at de der quad launches, de er inde i dropsene. Apropos drop, så er der et lige der. Hvad får vi? Bare en heavy shotgun. Bare en heavy shotgun, ikke andet. Der er blevet buildfightet derovre godt og grundigt, hva'? Er de stadig i gang, egentlig? Nu går de amok derovre. Nu går de amok. Ikke meget, der holder det der op. Hvis man lige havde noget rocket launch eller sådan noget, så kunne man da lige have skudt det ned. Se en, der løber derinde. Jeg ser en, der lander derinde. Burst! Hvor du lækker der. Hvor du lækker igen, burst! Jeg kan ikke engang få noget af det der loot der. Hold da op. Jeg er lidt glad for, at jeg ikke skiftede den her burst ud. Der bliver også fightet derovre. Og simpelthen en sniper tower. Det kunne være meget grine at bare gå hen og pickaxe ned. Nope. Det er noget, ikke. Men! Jeg får lidt til gengæld lov til at vinde den mod en, der lige har buildfightet Shooter Max, mand. Jeg sad og tænkte, åh nej, nu kommer jeg uden buildfight, og så skal jeg til at bygge op og sådan noget. Jeg har jo en grapple hook. Jeg har ikke glemt, hvordan man taler. Og der er stadig 8 tilbage. Sløbguderne har talt. Værsinger skal have. Der er en nede under mig, inde i mit hus her. Der er en nede under i huset. Og så er der 5 andre rundt omkring. Jeg havde på fornemmelsen, at der var en eller anden, der ville prøve at sniper her lige om 2 sekunder. Hvis der er en inde i det her hus, hvorfor har han ikke taget den der? Nej! Don't do that, man. Holy sh... thank god, han har sådan en der. Oh my god, du er alt for tæt på det der. Okay, vi gør det bare selv. Vi gør det da bare selv. Løb han ned i den der kælder derinde? Tror jeg faktisk. Hvorfor løber han ud i stormen? Hvorfor løber han ud i stormen, legende? Shit. Tror det, jeg har tænkt mig at lande den der. Kom så. Quad launcher. Quad launcher. Ingen quad launcher. Der er ham, der ikke gad gå ind i min trap. Sådan, vi vinder den. 13 kills. Let's go. Magic of Skull Ranger, man. Jeg var alt for koncentreret der. Jeg tryhardet så hårdt. Det var ham, der løb ned i kælderen, i stedet for at komme ind i min traps der. det var altså ikke dumt spillet det der. Får de 3 sidste endda. Ikke noget. Jeg ved godt, jeg third party lige de 2 der. Men stadig. Det gælder. Det tæller. Der er ingen med shotgun inde i mit hus her. Skal der ikke noget, jeg har brug for. Hvorfor skød han mig ikke med dulis? Kønne, altså at du døde, har intet at gøre med, at du ikke kunne kommunikere. Fordi jeg faktisk ville over redde dig, selvom du havde muted mig. Jeg havde ikke brug for at blive reddet. Woo! Dancing Ghost! Og boo! Jeg kan ikke blive lov til at bygge, mand. I don't know. Men han er ikke død endnu, så er han også der. Så. Fik vi lige en hver der? Der er en, der hopper. Det er noget mod loot, ikke? Yes! Yes, der vil vi også. Det var planen. Hold da kæft. Jeg vidste ikke, Fortresset var tilbage. Jeg troede, de var væk, nemlig. Jeg troede, de var blevet. Jamen, det var de også. De kunne komme tilbage. Ikke et par. Har I fået den der kort ting endnu? Jeg fik 2 gang, men jeg nåede ikke rigtig helt at bruge den. Mm. Er den i kister, eller? Den er lidt overalt, tror jeg. Stakkels fyr! Hvor gamle er ramt? Jeg ramte ham en gang. Vågens ved. Op på bakken, op på bakken, op på bakken. 105. Åh, der er nogle flere nede. Shit, han har en grapple. Nej, det er mig. Nej. Han er oppe ham den anden. Hold så, BMC. Forkert vej. Nå der. Eller hvad? It's quick scope, man. I am pick it up. Take a mid for.
Er det jer, der... Nå, nope, det er dem. Det er ham, der grappler os. Oh my god. Oh, der er en bag mig. Der er to bag mig. Han er lige her ovenover. Jeg headshotter ham. Han er hvid. Han er død. Vi skal ned! Årh, oh, safe. Hvor er der safe? Hvor er der safe? Jeg har ikke meget liv her. Jeg sætter mig lidt længere ned for at flytte mig lige. Nej, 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 du kan gå. Åh, oh, han får mig i fucking luften. Nej, jeg skal tage den, jeg får. Nej. Stopper de? Ej, hvad kød. Åh! Kom igen, boys. Den er jo sindssygt, den der rocket launcher, tænker.